endelig, inden vi smutter, vil vi tage jer med på vores rejse. Så kører vi. Ja, op på væven. Så er vi på vej. Klokken 6:02. Det er meget. Og vi er friske. Godmorgen. Jeg skal have morgenmad. På færgen så var der en mand, som der sagde, at vores billygte var gået ud. Så derfor gik vi på udkig efter en ny pære. Nu er vi kommet til Ystad, og vi skal ind i Willys. Yeah. Nu leder vi efter bilstrålkastrejl, som betyder billygter på dansk, og det andet på svensk. Vi fandt pæren til bilen. Yay! På 7, det var det, vi skulle bruge. Nu er vi på vej til min højskole, og det var meget spontant, fordi det alligevel var på vejen til Sjællands Odde, og jeg glæder mig vildt meget til at se det. Holbæk, dem lige som de mor. Det er lige... Drej til venstre og følg Jyderup-vej, og der er lige der. Så glad jeg gik hen fra yes. Vi kan bare køre ind den vej. Tag mod nord. Alene i bæret. Og vi fik lov til at komme ind på højskolen. Flot, Julie. Jeg vil ikke hjem, så jeg bliver bare her på højskolen. Så jeg kører bare nu. Ja, og så sover jeg bare lige her. Yep. Jeg tager alligevel med hjem, og jeg kommer til at savne det rigtig meget, men jeg kommer tilbage igen helt sikkert på et andet tidspunkt. Nu er vi kommet til Sjællands Odde, og her kan I se vores værelse. Der er en kæmpe edderkop. Vi har lige skrevet sygt meget. Ej, fej. Sådan der. Det var godt. Her kan I så se, hvordan bageriet ser ud. Her er et vildmarksbad, som der er is i. Og en lille ande. Nu tænker jeg på en, der gør mig sur. Ja, 3-0. Så optræder for de andre på værkeriet. Skal vi ind i Højby Pizza, hvor de plejede at bestille pizza på min højskole. Rigtig tit, fordi det er sådan takeaway. Men jeg har faktisk aldrig bestilt, så nu bliver det spændende at smage det.
Og det var bare virkelig lækkert. Så er vi videre til en A-afslutning. Her er huset, og vi kører hurtigt. Jeg kan ikke se det så godt. Hallo. Hej. Hej. Og her er den skønne Mikaya, som vi besøger. Her er lidt af Agersø Strand. Nu er vi i sauna og vinterbader. Nu skal Juline hoppe i vandet. Åh, hvor dejligt. Ja, det er dejligt. Det er slet ikke koldt, faktisk. Okay, nu skal I høre den her selvbillede, som jeg øvede hver dag på højskolen, så læser jeg det op for mig selv. Jeg er selvsikker. Jeg har en ret holdning. Jeg taler højt og tydeligt. Jeg spørger altid mig selv, hvis jeg er i tvivl. Og jeg elsker mig selv. Jeg er glad. Jeg er lækker. Jeg har det luksus. Jeg er selvsikker. Jeg er stærk. Og folk kan lide mig præcis, som jeg er. Og jo mere man læser det op, jo mere tror man på det. Og så går turen hjem af. Ja, men det er da bedre at være på dækket ude. Okay. Vi ses, Petra. Det her var mega hyggeligt. God tur hjem. Jo, i lige måde. Eller god tur på feste. Tak. Hej. Og nu er vi kommet hjem fra ferien, og vi har haft en helt fantastisk rejse. Ja, og det har været mega fedt at optræde vildt meget og se Sjællands Odde og min højskole. Og Agersø. Og det har bare været mega spændende mennesker, vi har mødt. Det har bare været en fantastisk tur.